Hej guys, så i dag der tænker jeg, at jeg prøver at lave sådan en lille prank på min mor og min far. Fordi at jeg banker sådan på, og så løber jeg bare sådan. Og så ved de jo ikke, hvem det er. Men jeg ved ikke sådan, hvor jeg skal løbe hen. Jeg skal bare om bag mit hus, eller bag ved legehuset. Og sådan noget. Men ja, jeg prøver. Damn. Okay, jeg er med i legehuset nu. Og mine kaniner, de er lidt over. Sig hej. Vi har pletter, og så har vi bjørskærver. Sådan så. Jeg har bare lavet en video med dem før, sådan, men det var sådan lidt. Jeg har mistet min YouTube-kanal, så det gik ikke sikkert. Skal vi lige se, om de er der. Nej, det er de ikke. Godt for mig. Okay, nu løber vi om til døren. Jeg er en devil. 100%. Sender min far hans engel, hans lille engel. Men der er ikke også der, anyways. Min far var der. Det er jo. Oj, den er over ved skraldespandene. Det var tæt på. Jeg burde bare være hans lille engel, så nu går jeg bare over og lyder sådan helt engelagtig. Så ja. Hvad laver du, far? Åh. Okay, nu lader vi op på den anden side af mit hus. Min mor sommer. Det var ikke så godt.